Okay, Mål. I dag der tænkte jeg, at du skulle have følelsen af, hvordan det egentlig var at være på toppen af de store østrigske bjerge. Så her får du en lille fornemmelse. Ja, nu står vi oppe på toppen af et eller andet bjerg, jeg ikke ved, hvad hedder. Og vi er klar til at køre ned der. Og ja, prøv lige at se de her omgivelser. Det er sindssygt varmt heroppe, altså jeg kunne sagtens smide af mit tøj og køre nøgen ned. Men det gør jeg ikke af hensigtsmæssige årsager. Så let's get to it. Det er nemt nok. Det er nok. Var det smukt, hva'? Så det var jo en god lille dokumentar om min gode dag på skiløjpen i dag. Senere skal vi ned i byen og måske gå en tur og få en lille en. Så det bliver rigtig godt. Så glæder mig til at se dig igen, men det har jeg sagt før. Så hej hej.